هاي هي ماي ما ماي سفور انت في ديكسر نو هاي Det var så første hotel. Meget, meget dejligt hotel. Hvad så, Jan? Så holder vi ved færgen. Vi holder simpelthen absolut forrest på færgen. Helt forrest, det er helt super. Det fik jeg Paula spist til den anden tid. Når man indtil jeg lige fik en nok. Det er dårligt. I dag.